ned ad bakke, fordi hastigheden stiger. Det går 1,1% ned ad bakke. Så du så bremse noget mere nu, fordi hastigheden stiger. Så 2 km er altså ikke særlig meget som tog. Det tog alene er, jeg ved ikke hvad, 200 meter langt jo. Så er mere end 100 meter langt jo. 200 meter langt jo. Nu er de der tog, de er jo nærmest en halv kilometer lang jo. Passagertog med 10 vogne på og nærmest 400-500 meter lange jo. Det er super lange. Du skal bremse mere. Så den anden side, der har vi perronen her. Passet nogenlunde, lad os bare bremse så. Bagenden er inde. Jeg ved ikke hvad en dør hedder på tysk. Jeg har glemt. Og vindue havde sådan noget med svinster, switchster, switchster, svinster eller sådan noget mærkeligt der. Det må vi tjekke. Nej, fenster. Fenster. Det er et vindue på tysk. Jeg har jo haft tysk i folkeskolen, men jeg kan ikke huske det. Jeg synes, der var altså også mega dårligt til tysk grammatik og sådan noget. Jeg er ikke så god til grammatik, nu skal vi køre. Vi skal også til Altenburg. Hvorfor siger det? Det er jo ikke med i det her. Altenburg Platform 1. Jeg tror så, at vi er stanset på en forkert station. Der har vi. Det var den eneste station, jeg snakker om. Vi er standset på en forkert station. Det er også lige måske standset bare på den næste der. Jeg er også lidt sulten, jeg har ikke spist, så må lige tage en, pause, når jeg er færdig med den her, så bare fortsætte med den her hamburger eller en anden en. Jeg skal lige lade det her kamera op imens. Så lige spise og oplukke det her og skrue vinduer for os og toilettet og sådan ting. Klokken 4:15.
kun 4 km, så man faktisk nærmest bare trille for nu, ikke? Skal vi stoppe igen allerede? Ikke her, men næste gang. Som sagt, altså 2 km ikke særlig meget tog. Der er flere hundrede meter langt og vejer flere tusind tons. Selvom man kører 60 km i timen der. Det er nærmest trille 10 km. Hvis det går lige ud der, man kan trille rigtig langt. Altså toget er 300 meter langt, og man triller 10 gange togets længde, så er det jo 3 km. Så 20 gange togets længde er jo så kun 6 km. Nærmest flere kilometer for et langt tog at stoppe, hvis du kører over 100, så er det også det, at de kan ikke gøre noget, jo, hvis der holder en bil på 100 meter længere frem. Hvis der holder noget på sporet på 100 meter længere frem, de kan ikke bremse. Altså brems stop her. Så lige den her, der er nok lidt kedelig scenariopark. Den her, det er bare jo sådan lige noget Hamburg, Lübeck, en lille bane, en lille stykke der. Det koster heller ikke så meget. Vi skal simpelthen stoppe.
tog triller der. Gør det, vi går ned ad bak, så vi simpelthen tager Hamburg næste gang. Så man vi kan trille til Hamburg uden motor på. Hvor langt er der der? 16 km til Hamburg, og det går i 1,5% ned af der. Så kan jeg lige gå på tur og linse, mens kører vi simpelthen til Hamburg uden motor på. Kører 0,5 km i timen. 0,6. Den skal lige op i farten. Gå 1,5% ned, jeg tror. Nu kører vi snart 1 km i timen. Vi skal lige ud og lente, så har jeg noget drik. Og duk, det er blevet mørkt derude. Så selvfølgelig også, fordi jeg skal på toilet også, kigge og filme, og jeg lukker vinduer, så. Klokken er 4:30 nu. Det er ved at blive mørkere. Og jeg kan ikke filme, når jeg går på toilettet der. Det virker koldt. Det er kameraoplet, men det er ikke så godt til den skærm, tror jeg. Så er jeg også været træt, så jeg tror det er bedre at bare tage en pause og så optage videre med det her. Der er også strøm på, der er også noget på det der. Så er jeg lidt træt i dag, men jeg bare skulle se Star Trek. Yes. Men jeg er nødt til at tage en pause, fordi jeg skulle ud og lente, så jeg er jo en ældre mand, ja. Så kom jeg lige til, at jeg godt lige filme, at jeg tog noget drik. Kan vi trille videre der, når jeg kommer tilbage, kan jeg nok putte den. Jeg har ikke tænkt mig at trille til Hamburg med 5 km i timen. Jeg gør det bare lige nu for sjov, skulle jeg se, hvor meget fart der kommer på. Men der er så 0. Nej, det er noget sludder. Motoren står på 4%.